Hej, mit navn er Nora Hansen. Jeg er hypnoterapi her i Ishøj. Og i dag jeg er sammen med Ole. Og Ole vil gerne have på hypnose igen for at fjerne rolig om natten. Ja. Og fordi du ser, at du har haft den i mange år, så har du ligesom spændende med hypnoterapi, past life og finde ud af, hvorfor er du så rolig. Hvad sker der, når du sover? Hvad er der årsagen faktisk? Ja. Er det ikke spændende for at finde ud af? Jo, det er helt spændende, selvom det må være et eller andet ubevidst, ikke? For det er, jeg registrerer det, ikke? Men det er sådan, at jeg kan, inden jeg ligesom falder i søvn, ikke, så laver jeg sådan nogle spidt med kroppen, ikke? Og det fortsætter så delvis i løbet af natten også. Ja. Så det har, og mange andre også har problemer. Det kan være også skære tænder, det kan også være og folk, der har bitter negler, og folk gør som ubevidst. Ja. Så. Mens at du lytter min stemme, min accent, og du hører musikken, og du trækker vejret ind og ud af, det betyder, at du glæder ind i en dejlig, behagelig, afslappet tilstand. Husk at en tidspunkt, hvor du havde det rigtig dejligt. Og det er ikke vigtigt, at din bevidste sind hører efter alt, hvad jeg siger. Du kan blot tillade dig selv at slappe helt af. Mens din ubevidste sind vil opfatte alt, hvad der er vigtigt og meningsfuldt for dig lige nu. Det er rigtig fint. Det er rigtig godt. Uanset hvad du tror, du kan, kan du altid meget mere end det. Uanset hvad du tror, du er, er du altid meget mere end det. Nå, Ola, så har vi færdig en dejlig tur til din tidlige liv for at finde ud af, hvorfor er du spjætter. Ja. Så kan vi høre nu, hvad er Ola opløser, fordi det var 3 minutter siden, du er blevet hypnotiseret, eller 5 minutter siden. Ja. Så det er, så vi kan selv høre fra Ola. Fordi det her er den anden gang, du bliver hypnotiseret. Ja, det er anden gang, ikke? Og Nora, hun er fænomenal til det der. Hun har en super stemme, ikke? I hvert fald i mine ører, ikke? Og jeg synes, det er super lækkert, ikke? Jeg nyder det, ikke? Og jeg prøver ligesom at komme derhen, hvor Nora, hun gav med at have mig hen og sådan lidt, ikke? Ja. Nogle gange så fokuserer jeg også på, hvad det er, Nora, hun siger til mig og sådan noget, ikke? Så du er ikke mere skeptisk, når du har brugt 2 gange? Nej, overhovedet ikke. Jeg har slet ikke været skeptisk fra starten af, ikke? Og jeg tror, det er på grund af, at det er dig, simpelthen, ikke? Fordi jeg har prøvet en mandlig hypnotisering engang, og skulle holde op med at ryge og sådan noget, ikke? Og det var slet ikke mig, simpelthen. Nej. Det kunne jeg ikke finde ud af, simpelthen. Så hvad er det, der har givet dig her i transe eller mere dybe, kan man sige, det her. Er det din stemme eller tillid? Hvad er det, du føler? Det er helt sikkert din stemme, og den tillid, jeg har til dig, ikke? Mm-hmm. Hvis på den måde gør det, ikke? Du prøver også, og nu er det anden gang, ikke? Så nu er det var lidt anderledes denne gang her. Ja. End, så du går mere dybe, kan man sige, ikke? Ja, det tror jeg, simpelthen. Jeg føler mig meget mere dybe her til sidst, end sådan i starten. Ja, man har været hypnotiseret halv time. Det svarer sig, at man har været sovet i 2 timer, så man har været frisk senere hen i aften. Så Ola, du er fuld farve på bagefter, fordi nu har du gået i hypnose mere end 1,5 timer, fordi det her past life, det er tager længere tid end andre teknikker. Fordi vi går meget dybere for at finde ud af årsager, detaljer,
hvad der er årsagerne. Fordi vi er både begge to, at vi er nysgerrige for at finde ud af, hvorfor. Jeg er virkelig gået halvanden time. Ja. Hold da op, simpelthen. Jeg føler måske en halv time eller sådan. Ja, men det er for lidt. Rigtig god ekspertise inden for, for hypnotisering, ikke? Hvis man har nogle problemer eller nogle ting, man gerne vil have styr på i sit liv og sådan noget, ikke? Så er Nora rigtig god til at hypnotisere i. Ja, så du har anbefalet andre for at prøve, for at ikke blive skeptisk? Ja, helt sikkert kan jeg anbefale Nora til at mere og mere åben for at prøve. Så jeg kan bare anbefale.